Hej sammen og velkommen til endnu en video i min 3 minutters workout serie. I dag skal vi fokusere på vores mave. Jeg har også lavet en booty workout, som I kan klikke på her i kortet. Så kan I lave den video efter I har set og trænet den her video. De her 3 minutters workout videoer, dem kan I altid komme tilbage til, når I lige vil have en hurtig og effektiv træning. Lad os bare hoppe direkte ind i den her mave workout video med nogle af mine favorit maveøvelser. Lad os komme i gang. I synes, det var hård og god. Og jeg håber også bare generelt, I kan lide de her træningsvideoer, jeg er begyndt at lave. Hvis du kan lide dem, må du meget gerne give den et like. Og så må du altså også meget gerne skrive ned i kommentaren, hvilken kropsdel, jeg skal træne i den her 3 minutter serie næste gang. Mys, mys, og have det godt, indtil vi ses. Hej hej!